da det der panskøn, du er helt vildt. Det er godt det her. Super godt. Det var da voldsomt alt det pant her. Der er godt nok nogen, der har haft en fest, der var. Ja, det ser ud til, det har været en god fest. Det må jeg godt nok sige. Det er så fedt, man. Det er Det fedt. kan. Når du nu lige siger fest, så kommer jeg faktisk til at tænke på, altså dig og mig, vi er jo sådan egentlig ret festlige i hvert fald, hvis John selv skal sige det. Ja. Så kommer jeg faktisk til at tænke på, at vi kunne jo egentlig godt både synge, og jeg er egentlig også ret sikker på, at vi godt sådan kan danse lidt. Det er da det, vi kan! Og så tror jeg faktisk også godt, at vi kunne blande nogle drinks. Ja, Ja, det kan vi da. det kunne da godt være at blande nogle drinks. Ja, det kunne vi. Ja. Så hvis man vil have os ud og blande nogle drinks, så måske kommer og danse lidt, For eksempel. Eller synge. ja, så kan man lige ringe eller sende en sms på det nummer, vi sætter her nedenunder. Ja. Så finder vi ud af det. Det var fandme en god, det var sammen en god idé. Det var en god idé. Ja. Og så får vi nemlig gruppe 3 afsted til København. Ja. Og der skal vi stadigvæk gerne have pant. Hvis Masser nu af det er pant. sådan, I ikke lige holder fest. Så, Ja. så pant, kom med det. Så afleverer du, vi har noget i den her Automat. Super. Ja. Og tak for det, vi allerede har fået. Ja. Hej hej. Hej hej.